Hej igen, børn. Nu vil mig og min ven her synge sangen om David Crockett fra Ørkenens Sønner. Nej, hvor bliver det bare hyggeligt! Ja, det gør det, Kasper. Ups. Er du klar? Ja. Spil så, gutter. Nu skal I høre sangen om mig selv. Husker jeg teksten, så er det et held. Det er så svært at rime med ord, så hvis det ikke passer, så gør det ikke noget. David Crockett, præriens bedste mand. Hvis der er nogen, der vil true dig, så vil jeg bare løbe modsatte vej. Men hvis der står en bjørn bag en hæk, så skal du fremme se mig komme bort. David Crockett, præriens bedste mand. Det er min skyderen, at jeg er bedst. Og sidste uge, der skød jeg min hest. Jeg fyrte den af, så snart jeg er klar. Derfor har jeg ingen far og mor. David Crockett, sikret idiot. Kom, drenge! Jeg har den lange bøsse på min arm, og jeg har lidt røvl med min 12-fingertarm. Jeg spiser kun kød, der er råt, derfor lugter jeg ikke særlig rart. David Crockett. Jeg fysser sig. Undskyld, dreng. Jeg må lade være med at spise råt kød hele tiden. Det var så denne sang. Vi kommer snart tilbage med en ny. De ved ikke, hvad det er. Endnu. Hej, unge. Glæder jer. Hej, og god jul. Ja. Bye. Vi skal sgu da synge en julesang. Det gør vi næste gang. Ja. Vi finder en julesang og synger for. Nej, ikke den. Vi finder ud af det. Hej, børn. Hej. Det var rigtig hyggeligt. Jeg håber, I ser igen. God jul og godt Tuborg. Nyborg. Godt nytår. I hørte ikke noget. Godt nytår. Hej. Forstår de? I har ikke hørt noget! Ikke vær så voldsom over for barnet. Alle forstår, mand!